Hvis man slår op på nettet og søger på kol, så står der rygerlunger skråstreg kol, eller kol skråstreg rygerlunger. Og jeg bliver rigtig, rigtig sur, fordi at, det er sådan ligesom om, at så har man selv været udenom det. Og nej, det har jeg ikke. Jeg har aldrig røget. Jeg synes også, at man kan mærke det på hospitalerne, når man kommer til læge, eller hvis folk siger, nå, hvor du puster. Jamen, det er også, fordi jeg har kol. Nå, har du så røget? Ryger du? Altså de der spørgsmål, fordi jeg har ikke lyst til at blive straffet også oveni, at man er syg, vel? Jeg synes, de skulle tænke sig lidt om de mennesker, der går og siger, at det er røgen. Og der er også folk, der har kol, der aldrig har røget en cigaret. Det er selvfølgelig trist for de mennesker, der ikke har røget, og som har levet et mere eller mindre asketisk liv, at de også kan risikere at få kol. Men så må de fortælle, hvorfor. Men jeg undlader ikke at fortælle, at jeg er selv skyld i det her. Jeg føler ikke det ubehagelige at fortælle folk, at jeg har kol. Det er jeg helt åben over for. Og jeg har heller ikke haft nogen ubehagelige oplevelser med folk, jeg har fortalt det. I starten synes jeg da ikke, det var sjovt. Nu er det vendet mig til det. Og nu må jeg ligesom sige til mig selv, nej, nu gider jeg ikke have skideball over det mere, fordi sådan er det bare. Jeg har ikke oplevet nogen, der sådan har været negativ over. For jo, de spørger mig, om du er vel holdt op med at ryge. Eller ryger du? Siger jeg. Det er de mere interesserede i, om jeg ryger eller ikke ryger. Jeg kan ikke give andre skylden for det, og har jo heller ikke lyst til det. Men jeg må tage konsekvenserne af det, og så arbejde på, at det ikke ødelægger mit liv.